Prøv lige at lukke vinduet, nu vi går i gang med den her optagelse. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det den 11. december, og det er det simpelthen fordi, at klokken den er over 1:30 lige nu. Og det vil så sige, at det er den 11. december, som jeg lige sagde. Men jeg mangler simpelthen at pakke den her pakke op for den 10. december. Så det synes jeg virkelig, vi skal til at gøre nu, fordi vi har noget travlt. Og hvis I måske kan se, så er jeg faktisk blevet klippet en lille smule. Jeg trængte lige til at få ordnet mit garn lidt. Og jeg skal lige min nissehue på, inden vi går i gang. Og inden vi også lige går i gang med det, så er det lige en Capri Sun. Så den skal jeg lige knappe hul på her. Sådan. Okay, vi pakker lige op, og så ser vi, hvad der er inside. Jeg tror, at det er noget minde... Jeg tror faktisk, at det er noget, der bringer minder frem det her, fordi det... Som I kan se på pakken, så ligner det sådan, at der er en ting her, sådan en lille flad ting. Men lad os nu se. Det er ikke noget, der bringer minder frem, kan jeg så sige. Jo, det er det faktisk. Det er en Jumbo Eraser. Så det er jo et stort stykke væskelæder, det her. Der er faktisk en lille sjov historie blandt den her lille Jumbo Eraser, som jeg lige har fået her. Da jeg var lille, eller ikke da jeg var lille, men da jeg var meget mindre, gik i måske første klasse. Jeg tror det var første til fjerde klasse. Der synes jeg, det var mega fedt at bare have mega mange væskelæder. Så jeg byttede altid med mine venner. Altså ligesom jeg byttede Pokémon kort, så byttede vi væskelæder. Og jo større, jo bedre, og jo federe, jo bedre, og jo sejere, jo bedre, og alt det der. Jeg kan huske, at jeg havde en task. Det havde alle børn faktisk, nu når jeg tænker over det. Men i skoletasken, der var der, sådan et lille rum, eller sådan noget. Hvad hedder det? En rum. Sådan, der er det store rum, og så er det der mellemrum, og så er det altid det lille rum. Men i det mellemrum, der havde jeg altid hele lortet fyldt op med viskelæder. Så mange havde jeg. Og det var så bare det vilde dengang, og jeg... Jeg kom lige i tanke om, at jeg stadigvæk har et viskelæder derfra. Og det her, det er et viskelæder, jeg igennem, siden jeg gik i 0. Fordi der kan jeg huske, at jeg fik det lige inden skolestart. Nej, hvor fanden er det? Der er nogen, der har taget det. Der ligger det! Åh! Fuck. Og det er altså næsten aldrig nogensinde blevet brugt. Det blev lavet i 1997, skal jeg se her på. Det er Emil fra Postmand Per. Altså katten Emil. Jeg prøver lige så, om jeg kan komme tæt på her. Her er den. Det er virkelig længe siden, jeg har det. Det er fandme the good days. Nu har jeg et problem, fordi det her er den 50mm lens. Så det er sindssygt svært at stille fokus, fordi der skal... Hvorfor spise en kage, når du kan spise to kager? Og det er meget simpelt. Fordi at du bliver tyk, og fordi at det er meget usundt. I det hele taget er det meget usundt at spise én kage, men En lunken DP er bedre end en ædrofest. Men det er rigtigt nok, altså DP, hvis der ikke er nogen, der ved, hvad en DP er, så er det en dansk pilsner. Vi har et godt råd for Maria, og det var faktisk hende, der fandt på det her med gode råd, eller gav mig ideen til det. Forget the risk, take the fall. If it's meant to be, it's worth it all. Og det er meget smukt sagt. Så er lige blevet udfordret Gex til at lave en 7 ting af mig selv, eller 5-7 ting af mig selv, eller facts om mig selv hedder det. Undskyld, jeg brøvler så, men jeg tror, jeg er lidt overtræt. Så det er bare med at filme det. Og så vil jeg sige tak for udfordringen Gex, og jeg stiller selvfølgelig op og... Jeg stiller selvfølgelig op med et godt smil. Vi ses lige om lidt, fordi der kommer en video op lige om lidt i morgen. Jeg ved ikke. Vi ses!